Den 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 den. Hey, ved I hvad, drenge og piger? Jeg er inde på min søsters værelse lige nu. Det er pisse mørkt, og mit kamera sutter lidt af røv. Så undskyld det virkelig meget, hvis I ikke kan se det. Men det sneer. Ja, det sneer ikke så meget længere, men ej. Det der, det har faldet på under et minut, så det har altid sneet af helveste. Ja. Jeg fik også noget sne tidligere i dag, men det smeltede, fordi det var for varmt. Ja, det ses stadig på ruden. Jeg fik noget i går, det smeltede også. Vi fik noget dagen før det vil sige forgårs, det smeltede også. Vi fik noget for en uge siden, det smeltede også. Så fik vi noget i januar og februar, men det er selvfølgelig smeltet, fordi at ja, vi er jo gået ind i sommermånederne. Og det er gået hen og blevet december nu. Så glædelig jul, og ja. Det var derfor, jeg sang julesang før, hvis jeg kunne gætte det. Ja, så glædelig jul. Ja, godnat.